Hugo, at det er den populære Hugo Simon fra Østrig på den 9-årige The Freak. Der er flere fans taget ned fra Göteborg for at følge deres rytter. Jeg tror nok, jeg skal sige, at den by, hvor han er mest populær i, han er meget populær i det hele taget, det er så absolut Skandinavium i Göteborg. Og så han havde fejlfri tidsspringning torsdag aften, 2 gange fejlfri i anden afdeling, men så en enkelt nedrivning i tidsspringningen. Men inden konkurrencen i dag, der lå han på en sammenlagt tredjeplads, men var så en af de ryttere, der red ned i første runde, og derfor rykket ned på en nuværende 6. plads. Vinder af den første World Cup-finale i Göteborg i 1979 på hesten Gladstone. Og det er åbenbart ikke Hugo Simons og The Freak's dag. Nu kommer han til 4-kombinationen. Lad os se, hvordan det går. Er det et specielt problem for The Freak, fordi den har nogle gange lidt svært ved vejrtrækningen. Så lad os nu se, om den kan holde til 4 spring med så stor kraftudfoldelse i træk. Ja. Klarer sig med de her 4 fejl, så kan han forløb beholde sin 6. plads og komme på en øjeblikkelig 1. plads her i konkurrencen. Og det så ud til at lykkes. 4 kraftpoint til de 6, han havde i forvejen. Det giver 10,00. Og det giver en forløb i 1. plads, som vi også kan se et tallet, der blinker ned og til venstre. Så i præmierække i hvert fald både her i denne afdeling og også i den samlede konkurrence om verdenspokalen.